første ting, det er, at den her gang optager vi 100% live, så at i studiet, der talte Sebastian til 4, og så gik vi i gang med at spille, og, mens alle optog på samme tid. Mm-hmm. Og det var alle, der optog på samme tid. Så at det lyder 100% som, da vi har stået her i øvelokalet og skrevet sangene alle sammen sammen, var præcis den samme måde, som vi indspillede det på. Så på den måde er det mere bedst end nogensinde før. Fordi før, der har vi skulle tilretlægge sangstrukturer, så det kunne passe med et klik, og vi har skulle være igennem en proces, der har lavet sangene om nogle gange, for at det kunne lade sig gøre rent teknisk. Og den her gang har vi bare trykket optag, og så spillet det, vi har spillet i øveren. Rent sangskrivermæssigt er det også mere muligt den her gang for os at tage alle idéer med. Fordi at dogmet egentlig bare blev, at hvis vi synes, det lyder fedt, og vi smiler, når vi spiller det, så kommer det med på pladen. Der har ikke været nogen regler om, at det må ikke komme med, fordi det ikke er dødsmetal nok, eller det der må ikke komme med, fordi så er der sikkert nogen på heavy metal eller devolution, der siger, at vi er dårlige. Det har vi egentlig været lige meget. Nu har vi bare spillet det, vi havde lyst til, og som vi synes lød fedt, og så må folk synes, hvad de vil. Og det har vi jo også nogle fyre, så det har taget lidt tid for os at få selvtid nok til at skulle skære den på den måde. Altid en, der kommer med et riff, ellers så sker der ikke noget. Men ligesom alle andre bassnumre, så er det mig eller Lasse, der er kommet med guitar riff og spillet for de andre, og så har vi været sådan, okay, det er guitar riff. Hvad kunne det dog ske efter det her guitar riff? Og så gør man egentlig bare det, indtil sangen er færdig. Så kaster man riffs og død og ødelæggelse på den sang, indtil den er færdig, ligesom da man byggede pyramiderne. Og det er jo egentlig, der er ikke nogen, der kommer med en helt færdig sang og siger, sådan lyder den her, det er min sang, den skal spille sådan her. Nogle gange har for eksempel Lasse, så han, Lasse er sådan hovedmand bag Midtug Massacre, og han havde 3-4 riffs med, som han spillede for os. Og så lyttede vi til det, og så udvidede vi med nogle af mine riffs, vi lavede lidt om på nogle ting, vi lavede lidt om på strukturen, og så ender det med til sidst at være en bass sang, fordi alle har fingrene i kagen. Jeg er hovedmand bag Genesis, den første sang, men jeg kan sige, at Moody har været en kæmpe del af at strukturere den sang, fordi jeg havde bare de her 4 riffs, som jeg ikke vidste, hvordan skulle komme efter hinanden. Og der er Moody knalddygtig til at, ligesom at høre, for, hvad der skal være. Men sådan har det egentlig altid været med bass, at vi mødes i øveren og præsenterer der for hinanden, og så laver vi dem egentlig færdige på stedet. Hvilket også var grunden til, at vi gerne ville indspille den live, fordi at det så bliver mest muligt ægte. Er det ikke nok? Jo, nu. Sige ja eller ja, smadrer jeg. Det kom jo også lidt ud af, at vi havde god tid til at få øget alle numrene den her gang. Altså, vi havde en klar vision om, at vi skulle kunne spille hele det her album fra ende til anden, inden vi gik i studiet. Og vi satte faktisk en hel uge af, tror det var... Hele efterårsferien, der øvede vi simpelthen det her album hver dag, 7 dage i træk. 9 til 15 var vi enige om, minimum var mødetiden alle dage. Så spillede vi det igennem og spillede det igennem og spillede det igennem, og så tog vi ned og optog præcis det, vi havde spillet igennem der. Det tog faktisk lige så lang tid som, ja, som at indspille. Det tog en uge. Så på den måde, så kan man sige, at det er også lidt en forudsætning for, at det her album kunne lykkes på den måde. Så det ved vi jo ikke med næste album, det kan, altså... Måske er det noget, vi prioriterer. Forhåbentlig. Det tænker jeg da, at der har været så gode oplevelser med det, at det kunne man sagtens se ske igen. Alle har bidt sådan særlig mærke i det der med, og vi startede med egentlig bare med Necrosapiens titelnummer, med at spille det. Og så spillede vi, og vi tog en 3-4 takes, og så gik vi ud og lyttede til det, som vi alle sammen sagde, okay, take nummer 3, der var vi alle sammen enige om, det var gået ret godt. Lyttede vi til det, og så var man sådan, Men så er den jo faktisk indspillet nu. Mm. Og så var der virkelig god stemning, fordi man kan høre produktet med det samme, i stedet for at høre trommerne i 2 dage, og så høre guitar i 3 dage. Men det hele var der. Kæmpe god stemning. Ind og så lave det næste nummer. Få den samme oplevelse,
Jeg tror, dag 3, der havde vi lidt bøvl med nogle guitar, der ikke gad at stemme, så det var en lortedag. Men ellers var det ind at spille nogle numre, ud at lytte til dem, kæmpe humør, ind at spille nogle flere, lave noget god mad, drikke 100 bajer, stå op dagen efter og gøre det samme igen. Altså, så hele processen var bare røvfed, ja. I stedet for, at man skal nogle gange tænke, hvorfor helvede sidder jeg så mange timer i det her rum, uden egentlig at lave noget. Mm. Fordi alle var bare i gang hele tiden. Det var vildt fedt. Altså det kan man jo, fordi det er det, der er sket. Altså, så er det det, du hører. Ja. Det er godt, man kan høre den gode energi. Ja, det synes jeg også godt. Ja. Man kan i hvert fald godt høre dynamikken. Mm. Og man kan jo også godt høre, at den falder lidt og stiger lidt nogle små steder, hvis man virkelig, virkelig lytter efter og lytter med henblik på at finde sådan noget. Ja, der er fejl. Men jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er skide godt. Jeg synes også, det fungerer. Altså, sådan, det er jo, ja. Også, det er jo charmen, mm-hmm. ved det. Det er jo lidt, at vi føler måske det her tempo, som vi lige er i der. Så kan det godt være, at det lige er blevet en lille smule langsommere, men det er måske bare, fordi vi føler det, kan man sige. Ja. Og måske er der endda opstået noget i sådan selve situationen, hvor vi tænker, okay, det her, det kan vi måske også på, for eksempel for mit vedkommende, i forhold til noget tekst og nogle hooks, som ikke kunne have opstået, hvis det hele det var adskilt. Nej, tror jeg. Så tror du meget ret i. Ja. Den der energi, mens at Simon han går ind og tracker en sang færdig, og der står hele bandet ude bag ved døren og råber og skriger og er lykkelige, fordi de synes, det lyder så sejt. Ja. Den tror jeg, eller det ved jeg, ja. at den er med til at gøre pladen god, fordi vi synes også selv, den er ret god. Ja. Jeg synes, at Genesis er et virkelig, virkelig godt nummer, fordi vi ikke har gjort noget, der minder om det før. Vi har skruet helt ned for tricks og detaljer, og bare holdt det til en catchy melodi. Så det er sådan en sang, der er virkelig meget less is more, som jeg virkelig synes fungerer. Og det var virkelig svært at skulle for eksempel lave så lidt. Fordi tit i dødsmetal, så tænker man, så spiller jeg fandme røven ud af bukserne. Og så bliver det fedt. Og det gør det også. Men nu prøver vi så noget andet at gøre endnu mere. Det er sådan lidt angstprovokerende, men den synes jeg virkelig står ud som noget for sig selv. Så det må være min. Ja, ja, mit hook massaker. Personligt plan. Jeg tror aldrig, jeg har spillet hurtigere. Så den er hurtig lige. Men ja, altså første prioriteten vil også være Genesis, tror jeg. Lige nu, men det ændrer sig hele tiden. Mm. Når man folk har ikke engang hørt det endnu. Nej. Jeg tror, Sara, fordi at jeg laver nogle andre ting, som jeg ikke vil pleje at lave med min stemme, og jeg prøvede sådan lidt at udfordre lidt min sådan kunde i det, og den måde, jeg stiller teksten op, og det synes jeg egentlig, de andre var rigtig gode til, sådan at give nogle fede, hvad skal man sige, idéer til det. Og så opstod der bare et eller andet med noget strobosang på et tidspunkt, fordi det synes vi er fedt. Og det endte bare med at komme med. Det var egentlig bare sådan en sjov idé, som jeg lige ville prøve af, og så endte det faktisk med at komme med. Så det er ret, det synes jeg var ret interessant. Og fedt. Ja. Så tror jeg, jeg vil fremhæve Towers of Suffocation, ja. Som er lidt modsætning til Less is More, så den er lidt more is more. Ja. Og noget sådan, jeg synes der det er bare et virvare af riffs, og jeg kan rigtig godt lide guitar-riffs. Der er simpelthen bare, og melodier og soloer. Og Balkan. Og der er simpelthen bare, jeg synes også, vi gør noget andet. Vi våger også lidt skinnet på den. Ja, altså sådan, og der er meget eksperimenterende. Det er den egentlig ja. Lidt, og der kommer også lige noget, på en anden måde, noget black sammen ind over, men på vores dødsmetal måde. Like Kingdom Gold. Men det er virkelig, den er sådan meget sådan amerikansk Morrisound, Cannibal Corpse, Suffocation-agtigt, og klart den sværeste at spille. Ja, den er. Ja, den er kraftedeme meget sjov at spille. Ja. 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 Vi kunne sagtens vælge alle 10 numre. Sådan har vi det. Ja, egentlig. Det er alle nogle ret fucking fede numre. Ja. Ja, så drejer det lige til en lidt mere krads retning. Ja. Ja, der kommer lidt fart på til sidst, på en anden måde. Men det synes jeg egentlig, det har jeg også godt tænkt over, når jeg nu har hørt gennemlyttet det rigtig mange gange i alt det der mixing-proces. Og jeg synes egentlig sådan,
og har tænkt over, at der er rigtig mange dødsmetal-albums, der starter rigtig hurtigt ud, og så falder tempoet lidt, og groover lidt hårdere hen imod enden. Jeg synes, det gør vi måske også lidt med Sea of Vomit, men jeg synes egentlig, det er fedt, at den tager tempoet endnu mere op med, ja, så kommer Sea of Vomit og Purification, Premiumulation og hvad hedder den, Meat Hook Massacre der, og bare fuldstændig hjerner der ud af, og så slutter vi lidt mere. Jeg kan godt lide effekten, fordi ja. For eksempel Justice for All-pladen, der skal man lige pludselig til sidst tage stilling til noget helt nyt. Ja. Man har hørt hele pladen, men så kommer Dire's Eve lige pludselig, hvor man tænker, hvad helvede skete der, og lige inden den, så er der To Live Is To Die, som er endnu mere mærkelig. Så man har egentlig hørt pladen og tænker, det er bare en god Metallica-plade. Så kommer de to sidste numre, som lige sætter en ekstra aspekt på det hele, og det synes jeg egentlig. Vi har været gode til at sequence. Ja, det er numrene op efter hinanden på en fed måde. Outroen i Meat Hook Massacre, altså, der kan det godt være, at man lige har siddet og hørt 30 minutters dødsmetal. Ja. Den skider jeg stadig i bukserne over hver gang. Huha, det groover godt. Ja. Det er fedt at kunne ruske op i ting, selvom man er så sent i pladen. Yep. Ja. Jeg kan også godt lige sige, at Vomits afslutning er bare da-dam! Ja. Vomit. Så er det bare fucking slut på det lort, ikke? Altså ikke noget fucking harpe og outro ting, det er bare slut. Så kan du fandme bare sætte den på igen, hvis du skal høre mere. Men det gør mening. Det var det sidste nummer, vi skrev, og så var et bud på en slut, det var bare at sige Vomit. Og så føltes det egentlig sådan, okay, bladen er færdig. Og så at den er virkelig færdig nu. Altså, så, det giver mening på flere måder. God titel. Kæft, det er også et godt album. Eller slå et godt nummer, siger Bobbitt. Ja, det er sgu et rigtigt bølle nummer. Ja. Hold da fucking kæft. Vi prøvede at gå lidt væk fra det, men det endte faktisk med, at Svend han alligevel tog en drageæbog med lige pludselig, hvor der stod alt muligt sygt fedt i, og så kunne vi sgu ikke lade være. Og jeg tror også, vi har sådan endt med, at det er en god måde at arbejde på, fordi det ligesom skaber sådan nogle fede rammer og kreere et univers på. Og jeg bliver stresset, hvis der ikke er regler hele tiden. Ja. så Necrosapiens er egentlig inspireret 1984 af George Orwell. Ja. Men hele ideen var at gå, nu har vi været nede på jorden og slået hele menneskeheden ihjel, og vi har været igennem helvede, så nu skulle vi noget helt andet for at udfordre os selv. Lasse og jeg er blevet enige om, at album nummer 3 skulle være lilla. Og hvad er lilla? Det er violet, og hvad er violet? Det er ude i rummet. Okay, så vi skal ud i rummet. Og så fandt vi egentlig på det her koncept med, at der er ham Saren, som er på coveret. Han er egentlig hersker. Albumet starter selvfølgelig med en skabelsesberetning, som er Genesis, hvorefter vi får præsenteret dem, hvis skabelsesberetning det er. Det er jo også Necrosapiens. Og så hører vi om ham, der har lavet den skabelsesberetning. Det er Saren. Han er en skider ikke. En kapitalist skider ikke. Så hører vi om hans parlament, som er abattoir. Det betyder slagtehus, og det giver god mening for den frie mand og den undertrykte mand. Hans ønsker og vilje bliver slagtet af de højere siddende. Og så kommer der lidt krydder på toppen med, hvis ikke du gør, som der bliver sagt, så kommer du i de her Towers of Suffocation, og hvis det er rigtig, rigtig slemt, så kommer du altså ned til ham her, der har en Meat Hook Massacre, og han piner dig for sjov, fordi han synes, det er fedt, og fordi Saren, han betaler for det. Ja. Så du ved, det er egentlig en beskrivelse af en verden, og der kommer forhåbentlig nogle flere produkter, ikke en plade, men nogle andre medier, som ligesom skal udbygge det her univers, og det er vi i gang med at lave nu. Ligesom sidst udgav vi en bog sammen med Venenum. Og det synes, var vi egentlig alle sammen, det var ret fedt aspekt at smide på en plade. Så det er jo det, vi arbejder på, måske. Det er ingen ved det. Ingen ved det. Alle taler om det. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Så ja, vi prøvede at lave et løsere koncept, det blev det ikke til. Nej. I stedet så lavede vi sci-fi, horror, dystopia, fucking madness. Men yeah. Det var sejt. Det er vores version af Somewhere in Time. Ja. Altså et af de første riffs, der blev skrevet, det var melodistykket i Sar. Og det er jo, jeg har bare lavet sådan, det siger,
ind i mit hoved, så lød det rigtig meget som en laserpistol. Så det var egentlig... Vi skulle ud i rummet, og hvad fanden er der ude i rummet? Der er en blaster. Så, der må være noget laserpistol der. Ja. Det er dumt. Jeg synes også, det er ret fedt. Ja. Warhammer 40.000. Man kan ikke rigtig forberede sig på, at det nogensinde skal ske sådan noget der, men man kan fandme håbe og drømme meget. Ja. Men det, altså, jeg tror, det, altså, det er jo en enorm følelse af at lykkes. Men med det, så kommer der også et enormt pres, altså, fordi man står sgu for skud, når man er dem, der lige laver det. Og rejsen med Bæst har også været faktisk ret meget kendetegnet af hele tiden at få at vide, det er noget lort, man laver af dem, som er kendere. Men vi har jo så knoklet på rigtig meget og fortsat og spillet og spillet og spillet og lykkedes med det. Ja. Så det har jo været fantastisk. Vi har bare gjort, hvad vi selv synes var den måde, vi synes, det skulle gøres på, og det var jo bare en rigtig god måde for os, så, så det blev vi ved med. Ja, vi skulle ud og spille. Men, så det gjorde vi. Man må jo nødig være for god. Så. Det må ikke gå godt i Danmark. Nej, det må det jo ikke. Der skal jo være noget, der er skidt. Nej, bare vent. Når vi med, så lige får lidt for mange følgere, så får I op på Brooklyn. Så er der nogen derude og siger, køb medie! Så går den ellers derude. Jo, det har da været for sygt at være Bæst. Det er ikke nogen tvivl om. Fantastisk. Ikke. Det er jo bare fucking fedt. Når man vender sig til, at folk er sure over det, så... Så går det jo. Vi har det bare for fedt, og vi får for fede oplevelser med det her, vi har sat os for. Ja. Altså når man står der og ved, at man, fordi man har arbejdet hårdt og taget sig sammen og gjort sig umage, at man så står en eller anden tirsdag morgen og kigger på LG fra Entombed i sine grimme underbukser og grimme vandre, så står og ryger en smøg på en eller anden resteplads, så ved man sgu bare, made it, man. Det var det her. Det var det, vi drømte om, og det var det, vi fik. Yes. Det er sgu næsten større end 18.000 mennesker. Ja, LB underbukser. Klipklapper. På en resteplads i Tyskland. Det er smukt. Præmien. Jeg tror, vi er nået jo de der mål sådan rekordhurtigt i forhold til Roskilde og Copenhagen inden for de første 2 år. At vi havde eksisteret. Altså, vi spillede april 16, vores første koncert, og november 16 blev vi spurgt, om vi gad at spille Copenhagen. Så det var sådan, det var jo rimelig fucking hurtigt. Og efterfulgt af Roskilde. Efterfulgt af Roskilde, den kom lige røvende lidt. Og det troede vi jo, vi skulle bruge mange år på at komme dertil. Så, så var vi jo nødt til at genopfinde lige alle de mål der, og nu har vi gjort det, hvad skal vi så? Så skal vi gøre det på en større skala, og hvad er det? Det er jo en ny plade, og det er en større scene, og det er et større show. Pladeselskab. Ja, der er sgu ikke noget, jeg ville have gjort. Nej, jeg tror, det er, jeg kan sgu heller ikke rigtig finde. Altså, Woody, han klippede lige håret af i starten. Det tror jeg godt, han ville have gjort. Ja. Sådan har jeg haft langt over hele tiden. Ja. Men ellers så... Jeg har da købt en guitar, jeg har fortrudt. Men ellers ikke. Nej. Jeg synes også, hvis vi skulle tænke over at gøre noget om, så tror jeg heller ikke, at vi ville anerkende den proces, vi har været igennem. Så jeg tror egentlig bare... Men vi har jo ikke rigtig gjort noget dumt. Nej, det synes vi jo ikke. Ikke hvad jeg kan tænke tilbage på. Hvis det er, at vi ikke tænker på det i dag, så tænker jeg ikke, at det er værd at tænke over. Det synes virkelig, det har gået godt, og vi har nået de mål, vi har sat os for, både de oplevelser, vi har drømt om. Ja, altså. Vi har jo ikke snydt, altså, der er ikke nogen dårlig smag i munden over noget som helst. Det er jo egentlig også en ret stort succes. Ja, der er tit, man springer over, hvor gær det laves, men det synes jeg ikke, vi har gjort. Nej. Det er der sikkert nogen, der synes, vi har gjort. Mm-hmm. Måske. Ja, lige meget. Ja, det må jeg sig selv om. Ja. Jeg lige købte sådan en sort Jackson Randy Rhoads V, og den var virkelig fed, men jeg skulle bare have holdt mig til min Gibson V. Fordi der er også en anden guitar, du har fortrudt. Er det? Det var den, der du købte, som bare gået i stykker. Nå ja, men ja, jeg købte en Flying V, som var i stykker, men det vidste jeg ikke. Men alle de penge, jeg har brugt på guitarer, som ikke er Flying V's, kunne jo have været brugt på... Flying V's. Ja, fordi nu har jeg i hvert fald 2 Flying V's, og det er dem, jeg har. Så det er jo bare... Sådan er det. Men det er jo heldigvis kun min egen penge.
Sådan er det. Det er ikke så nemt at være idiot. Nej. You gotta be tough if you gotta be an idiot. Rigtig, rigtig godt. Ja. Jeg er ret sikker på for alle. Der er simpelthen faktisk kommet et helt fantastisk outlet i, at når man ved, at man mødes hver mandag, så mødes man i det her lokale, og så bruger man lige den første time på at kaste lillemor og børnene og alle i den nære familie under bussen. Lige svine dem til. Lige få det ud, hvor fucking dumme de er. Og så spiller man, og så tager man hjem, og så har det jo været en fantastisk dag. Jo. Så jeg det tror... Ja, det er. Jeg tror også, der er en eller anden, der har nævnt noget mandefællesskabs, mandehørm eller et eller andet en gang herude. Ja. Det er måske rigtigt nok. Eller, altså. Det er fedt at have nogle venner, hvor man ved, at vi har set hinanden steder og i situationer, der er så kompromitterende, at lige meget hvad jeg siger, så er der ikke godt ikke galt. Det kan sige noget så skrækkeligt, ja. Som... jeg vil ikke engang sige det, men det kan man få lov at sige herude, og ja. så folk skulle bare 100% med på, hvad det betyder, og så... Så griner vi af det, ja. Putter det ned. Jeg tror også, det der egentlig er det fede for mig, det er, at jeg har sgu altid noget at se frem til hver uge. Jeg ved, at om mandagen, der skal jeg ud til de her drenge og lave det her fede fucking pis. Ja. Og så skal jeg hjem og gøre alle de der andre ting, hverdagsting. Så jeg tror bare, at det er en perfekt balance for mig. Ja. Jeg får opfyldt, hvad skal man sige, det ved jeg ikke, om man kan sige, man får løbet. Jeg får løbet de der horn af, som alle går og snakker om, man skal have løbet af. Det får jeg bare løbet af i det her. Så, og så kan jeg slappe meget mere af i det andet. Vi elsker bare så det batter herude. Ja, det gør vi. En ting, jeg synes er fantastisk, ja. Det var for eksempel Mudis datter, hun blev 2 her forleden. Ja. Og så lagde han et billede op af hende, hvor jeg blev bare så glad, at man helt næsten var i familie med hende, og så stolt, fordi hun så så glad og så stor ud, og Lasses dreng, da han lærte at gå, eller mest da han lærte at løbe og lave løjer med Lasse, så var det jo helt fantastisk. Og altså, nu er jeg jo selv blevet onkel. Min bror, vores manager, har fået en søn ud. Det er jo en stor familie, som jeg tror ikke, man har fået lov til at have sådan nært et forhold til nogen, hvis ikke man har spillet band med dem på den her måde. Og det er sgu da heldigt. Yeah. Ja, det synes jeg. Det er det. Jeg har sgu aldrig været faster på så mange, som jeg er nu. Faster Svend. Hvad hedder din faster? Han hedder Svend. Det er sgu op i tiden, ikke? Ja, det er det fandme. Ja, hallo, faster Svend. Nej, det er vi. Der er jo ikke nogen musikere, der lever af at spille musik lige pt. Nej. Sådan kan man også vende det. I skrivende stund, ikke særlig mange. Nej, men altså, vi arbejder jo alle sammen ved siden af. Men det er ikke nogen udgifter at spille i bass. Der har ikke været det længe. Vi kunne for eksempel tage i studiet og indspille en plade, som vi ville, uden at der var nogen, der skulle leve på vand og brød en måned efter, fordi det er så dyrt. Altså, det er jo fantastisk, at man har lavet noget kunst, der kan gøre sådan på en. Jeg har aldrig nogensinde troet, at jeg kunne indspille en plade, uden at skulle tage en krone op af min egen lomme. Men at der er nogle bedste penge, der ligesom er blevet gemt til det formål, det er da helt sindssygt. I hvert fald noget, vi jo sammen med vores manager, er vi jo dygtige til at være iværksættere på en eller anden måde. Yeah. Og investere i os selv, og investere i merchandise, og investere i et godt øvelokale, og altså sådan, hvad er det? Yeah. Hvad er det, der er en? Altså, målet er bare, at bandet skal løbe rundt, og individerne i det også. Altså, ja. Det er klart, når vi tager 30 dage afsted, så bliver vi nødt til at investere nogle penge i en husleje et eller andet sted. Mm-hmm. Nogle gange ikke. Altså, men måske resten af året kan man godt balancere mellem at ikke skal have løn af et band hele tiden. Fordi jamen, det er hele tiden kompromiset. Og alle iværksættere skal jo ligesom investere rigtig meget i starten. Ja. Det gør vi også. Altså, det er en rimelig sindssyg ting at have vendt hele sin eksistens om på den måde, at hver mand, der ikke sutter. Ja, det er rigtigt. Det er lidt mærkeligt, faktisk. Det er sgu... Mandag er den fede dag. Det er ikke mange, der kan ligesom... Der er nogen, der siger, jeg elsker mit arbejde, og de lyver i virkeligheden. Det gør de jo ikke. Det gør vi. Men altså, bedst er ikke et arbejde, men det er stadigvæk noget, vi på en eller anden... Altså, vi lever jo af det, når vi er på tur. Det er jo os selv, der betaler det. Vi skylder ikke nogen noget, og det kører, som det skal. Ja. Kan man sige. Ja, vi
drømmer der stadig om, at, at det kan ske. Du vil gerne spille mere. Du vil gerne spille mere. Mere hele tiden. Ja. Måske sker det en dag. På et tidspunkt. Lige nu vil det være dårlig timing at sige op. Ja. Rigtig dårligt. Altså en ventil for alting. Elton John havde sin musik som ventil for alle hans misbrug og undertrykte ting. Nu tænker jeg lige på ham, fordi jeg lige har set den fede film. Der. Ja. Selvfølgelig er det da en ventil, og der er jo heller ikke nogen danske rappere, der er dem, de er på scenen mandag morgen. Altså det har vi sagt før. Jeg bliver ikke snydt af det der image. Og jeg ved godt, at Kiss ikke ser sådan ud hele tiden heller. Men... Ja. Jeg følger ham der corpsegrind derinde på Facebook, og han er sgu bare hans familiefar, altså. Ja. Der elsker at lege tøj. Jamen, som synger Fuck with a Knife, og vi synger nogle grimme ting om en særlig nonne på vores første plade og noget. Hvis man higer efter, at det skal være så voldsomt og ekstremt hele tiden, og at man kun kan være ægte dødsmetal, hvis man også er sådan i sin fritid, så skal man søge hjælp. Altså, det har vi jo også været på tur med, sådan en som Rabat, som jo, han må være en af de mest ekstreme mennesker. Ja, altså sådan, vi har mødt, men han er jo også bare et menneske, som sidder der. Altså, han synes, alt er sjovt hele tiden. Ja, altså, han griner af alting. Alt Immortal har gjort, det der krabbe noget, han har gang i, det er 100%, fordi han synes, det er røvsjovt. Ja. Han har det helvede til jo. det tror jeg sgu da, han har nogle gange. Nogle gange. Altså, det er ikke fiserballade. Det er jo ægte musik, som vi spiller på vores musikinstrumenter ægte, uden at snyde. Men jeg kan sgu også godt bare være helt fucking normal, heldigvis. Ja. Men jeg vil også sige, altså musik er jo sådan to ting, kunst og katarsis. Og katarsis forstået på den måde, at ja, jamen det er en, hvad skal man sige, en psykisk tilstand, som man vil egentlig kan få outlet på et eller andet, nogle følelser, som man ikke kan komme af med på andre måder. Hvis man skal lave nogle fede riffs, føler jeg, så skal man også have nogle følelser indeni, som gør det muligt at få det ud. Altså det er ikke noget, man finder på ud af det blå, det kommer jo bare. Og der er nødt til at være en eller anden rumlen af et eller andet. Ja, ja. Hvad fanden det så, der rumler, det er jo egentlig ligegyldigt. Men det kommer ud som et ekstremt outlet, og det kommer ud som en voldsom lyd, som vi så har lært at kontrollere med det her. Så nej, fisseballade er det da ikke det der. Det kommer også bare ud som energi, tænker jeg. Ja, det, så, det tror jeg også. Men energi kan jo, altså voldsom energi kan jo også være en voldsom glæde. Ja, det kan det. Det er det tit og ofte. Altså jeg bliver da lige så glad at høre dødsmetal som, eller jeg bliver faktisk mere glad at høre det, end jeg bliver at høre så meget andet. Fiserballade. Alt er jo fiserballade. Det er det jo. Hvis ikke man synes, det er sjovt, så synes jeg, man skal lade være. Ja. Men det kan sgu da også være sjovt at være sur. Da Phil Anselmo, og så skulle flytte den. Mm. Jeg ved ikke, det er måske svært at sætte sig ind i, at man på den ene side stod til at skulle varme op for et af de største personligheder, der er i ekstrem metal nogensinde, og så skulle flytte det er det mest forfærdelige nogensinde, men så var der en anden side af sagen, der også gjorde, at vi lige pludselig havde tid til at bruge, eller en masse tid at bruge på at lave den nye plade, som gjorde den til det, den er. Det er selvfølgelig vildt mærkeligt at møde sig hver mandag, og så spille og spille og spille, og det er pisse hårdt at spille, og det er pisse svært, og man gør det ikke fordi man ved, at man skal ud og spille næste weekend, man gør det fordi man håber, at man skal spille om 3 måneder. Det, altså motivationen har været en udfordring, men så igen, så fordi der er så meget fiserballade, så har man jo lyst til at komme og være en del af det. Altså, det er jo stadig røvsjovt. Jo, på den måde er vi også gode til at holde os selv i gang. Nu, så skriver vi et album, og så skriver vi, og det gør, altså, der er hele tiden nogen, laver en rom, laver noget stream, og laver noget, så vi har egentlig været gode til at udnytte det. Ja. Og så er det også okay en gang imellem, eller i de her tider at sige, okay, nu har vi ikke lige noget, det er jo så vildt op til, altså eller sådan, det lyder vi måske også lidt under, altid at skulle have præstere et eller andet sted. Altså det er jo egentlig også meget rart bare at spille, fordi man nu kan komme ud og spille om mandag. Ja, genopdage den der glæde ved at spille sammen og sådan noget. Ikke? Jo. Bare flytte fokus på det, man kan i den situation, man nu står med,
Og så selvfølgelig være, hvis man virkelig vil det, jamen, så skal man også kunne gå igennem det og slå standby igennem sådan en tid her. Mm. Ja, for at komme i gang med at gøre det igen. Men der er det også, altså, jeg tænker også, at der ligger jo på den anden side også hvad skal man sige, nogle forventninger til, når det er, at det hele åbner op igen. Og det er da en oplevelse, som jeg tænker, det vil jeg ikke være foruden. Det er jo en sindssyg, hvad skal man sige, ønske om at komme ud og se koncerter. Og det tror jeg bliver, altså det tror jeg bliver en rigtig intens her bagefter. Mange af de kører, der kommer ud på græs. Ja, se dem, mand. Altså hopper og danser. 1000 danske idioter, der bare bliver sendt ud, eller en eller anden festival. Med øvrigt hoppende. Så altså, festivaler i form af er rimelig fucking dekadent, men altså, det er jo første gang, man ser en kande med fadøl. Man har ikke set en i 12 måneder. Ja, hvad gør man med den, første gang du ser den? Det er jo lige at se sit første bryst. Altså, hvad er, hvad er det? Hvad skal det ske? Det bliver, du skal da råbe ind. Ja. Det er helt lortet. Ja. Okay. Det er også, vi stadig fast i. Ja, ja, titler var klar, koncept var klar, det hele var klar, og så lige pludselig havde vi bare lige 5 gange så meget tid til at gøre det færdigt, end vi troede. Men ja, hvorfor fanden skulle det da gå længere? Vi har det hele tiden noget på hjerte. Vi har det hele tiden ekstra riffs at komme med. Selvfølgelig laver vi en ny plade. Det kommer sgu af sig selv, jo. Hvis der nu sker et mirakel, så skal vi jo først på ture i Danmark i marts. Det meste af Danmark. Og så efterfølgende skal vi så en måned på vores første headliner-tur i Europa. Jeg synes, at det ser lidt sort ud med de planer. Der er også en tur i Sverige med Benediction, som er englænder. Og lige nu tror jeg ikke, der er nogen englænder, der får lov at komme ind i Sverige. Eller omvendt, for den sags skyld. Så ja, altså det ved jeg ikke. Der skulle have været en helvedes masse tours, som vi bookede sidste år, og var vildt lykkelige over. Vi havde fyldt hele 21 foråret op med 45 koncerter, 12 måneder inden vi skulle afsted. Og nu ser det ikke så meget ud til, at vi skal afsted, men vi holder os da klar. Og så skal vi afsted med Phil Anselmo and the Eagles til slut juli. Ja. Så ligger der muligvis nogle festivaler i forbindelse med det. Der er måske en julekoncert, der er rigtig stor. Ja. Men det ved man fandme heller aldrig. Nej, en ting er sikkert, det er, at vi mødes hver mandag. Ja, så tager vi den derfra. Ja. Så vi mødes på mandag. Så sker der sikkert noget. Ja. Det er Cutting Grass Volume 2 med Sturgill Simpson. Okay. Fordi han sidder på en havetraktor ude i rummet. Leonard Cohen fra Live fra London 2009. Lige for tiden. Så er der to af de bedste plader. Jamen, du skal også sige, hvad du synes. Nå, jeg troede, vi skulle have et spørgsmål der. Nå, jamen, hvad hedder den? Den hedder den der Stan Getz med João Gilberto. Ah, ja. Jeg kan ikke huske, hvad pladen hedder, men det er den med den der, det er Bossa Nova show der. Jeg tror, de er nærmest lavet genren dengang egentlig. Ja. Den der med Girl from Ipanema. Jeg har ikke hørt et eneste af de album, I snakker om. Jo, du har hørt Sturgill Simpson, du var bare ikke klar over det. Jeg tror, du havde fået en lille pat af rødvinspatten. Søndag morgen album, Lasse. Jamen, jeg ved det sgu slet ikke lige helt. Det... Du sover søndag morgen. Ja, jeg hører sgu ikke rigtig lige musik søndag morgen. Altså, jeg sætter jo lidt børnemusik på, måske. Men hvad for en er så din yndlings? Er børnemusik, jeg er ret glad for at have skæg. Jeg synes, han er helt formidabel. Eller Bamse. Bamses Molodibox, den er... Bamse! Bamse! Det er fandme fedt. Askes sang, det er genialt. Ja, den er god. Ingen musik. Jeg synes, dødsmetal. Fordi det minder mig sgu bare om tur. Eller sådan, det er sgu der. Det er sgu det eneste, hvor jeg hører musik og har tømmer med på samme tid. Cotton Eye Joe. Det er til morgenfesten. Ude på Kælkebakken. Ja, ja, ja. Det er sgu... Ja, det er sgu... Ja, det kan jeg sgu ikke svare på. Nej. Hund. Valg.
recension. Selvfølgelig. Jeg siger sgu bare t-shirt, så jeg kan lide dem alle. Ja. T-shirt. Ansigt. Ansigt. Med pibe og med briller og med hat. Og en hat. Sort for mig. Det er mælk. Mælk? Jeg får sådan rumlen i maven. Ja, hvad siger du? Jeg skulle sige noget helt vildt. Med blod. Ja. Kaffe med røv i. Må vi så stille dig fem hurtige? Du kan fyre alt det, du er af. Du har lyst, Svend. Oh. Jeg kan nul hurtige. Salt eller sukker? Altid sukker. Suppe eller juice? Sorte eller farvede t-shirts? Sorte. Jul eller style? Fong eller bouillon? Glas eller sovs? Klaus eller Nikolaj? Den var god. Klaus eller Nikolaj? Altså, det er... Der kan man kun komme på glat is, hvis man svarer på det. Ja, det. Det lugter langt væk af Nikolaj, vil jeg sige.